Så jeg har kun gået 5 minutter. 5 over 4. Et bolds tilbage. Jeg er ved at være træt nu. Det er svært at finde det sidste. Jo, når vi der kigger på PC Gamer Hardware på dansk. Mangler 92. Prøv at finde her. Halvfems, kom af. Hvad står den? Så er der 1,1 gigabyte, så finder vi lige en video til sidst på 1,1. Det er den her sidste store. Så er der 1,1 gigabyte. Finder vi lige en enkelt video. Altså der er 1,6 gigabyte ledet, så finder vi video på 1,345 stykker der.